her. Hej med dig. Prøv lige at se, hvad jeg har fundet. Det er en frø. Den er flygtet fra Heiners vandhul, og så er den faret vild her i min hytte. Ups, skal lige ned igen, min ven. Sådan. Ej. Jeg kan godt forstå, at den er flygtet fra Heiners vandhul. Prøv lige at se her, hvad han nu har gang i. Der er han. Alle frøer er bange for Heino. Er det det, det handler om? Ja, var det godt. Så vil jeg rigtig gerne købe 5 karper. Kan de leveres allerede i dag? Sådan! Det er fordi, jeg skal åbne min campingplads i dag nemlig. Og jeg har faktisk allerede købt en stork, der kan gøre frøerne rigtig bange. Ja. Okay. Ja. Den virker fint. Ja, det er godt. Farvel. Ja. Okay. Så. Hørte du det? Han vil putte karper i vandet. Hvad er karper? Og hvorfor vil han have dem ned i vandet? Det er, jeg kender Heino. Jeg ved bare, det er dårligt for frøerne. Ej, jeg håber, det rammer genrederne. Hej, Alaya. Hej, Axel. Kom indenfor. Ej, hvor er det godt, I kommer. Det er absolut sidste chance for at redde frøerne. Det er så godt, det kommer. Og prøv lige at se her. Hvad jeg har fundet. I hytten. Den her frø, ikke? Den er flygtet fra Heinos vandhul. Og jeg tror godt, jeg ved hvorfor, fordi jeg har lige set ham på overvågningen, og han er gang i noget virkelig underligt nu. Han har ringet til nogen og bestilt noget, der hedder karper. Ved I, hvad det er? Jamen, er det ikke sådan nogle fisk, der spiser frøerne? Nej, det håber jeg virkelig ikke. Det håber jeg heller ikke. Men det er da... Det er ikke. Jamen, det er da sikkert derfor, han har bestilt dem. Ja. Lad os prøve at spørge fra kvejet. Ja. Og så håber vi ikke, du har ret, Axel. Nej. Hvis du tæller til 3, så spørger vi, er karper farlige for frøer? Ja. Okay. 1, 2, 3. Er karper farlige for frøer? Venner, info om frøer og karper. Se lige, hvor fredeligt der er ved det her vandhul. Men det er ikke alle, der kan slappe helt af. Frøerne og haletusserne skal nemlig hele tiden være på vagt, hvis de ikke skal blive spist. Dyr som fiskehejer, storke og snoge kan godt lide at spise frøer. Og det kan gæder, ål og odder også. Det er helt naturligt, at frøerne og haletusserne bliver spist af andre dyr, der i forvejen lever i naturen. Men vi kan heldigvis stadig hjælpe. Vi kan nemlig lade være med at købe karper og andre fisk og sætte dem ud i frøernes vandhuller. Fiskene spiser nemlig frøerne og haletusserne. På den måde gør vi det mere sikkert for frøerne og haletusserne. Smart, ikke? Okay, tak fra kvarje. Hvad fik I ud af det? Så havde jeg jo ret. Ja, du havde ret, Axel. Hvad så du? Jeg fik at vide, at der er rigtig mange rovdyr, der godt vil spise frøer nede i vandhullet. Så man skal nok ikke tage karper ned i sit eget vandhul, hvis man vil lave det. Så hvis Heino han sætter de karper ned i vandet, så er det jo helt vanvittigt. Det er jo virkelig dårligt for frøerne. Ja. Jeg bliver simpelthen nødt til at snakke et alvorsord med ham nu. Og prøve at forklare ham, at frøer er søde, og de er troede. Ja. Man må ikke smadre frøerne. Nej. Men jeg aner ikke, hvordan jeg skal få ham herned. Jeg kan overhovedet ikke få ham i tale. Det ved jeg. Ja? Måske kan vi lægge et spor af frøstenen. Af frøstenene? Af Ramachan redderstenene? Ja. Det er da en god idé, Axel. Okay. Prøv at se her. Her, der har vi campingpladsen. Heroppe, der har vi Heinos campingplads. Det her, det er hans vandhul. Og her er vores hytte og vores vandhul. Så hvis I lægger stenene heroppe fra, hele vejen ned i et langt spor, så følger han efter det. Ja. Så vil jeg gøre mig klar nede ved vandhullet. Okay. Okay, det er en plan, venner. Sejt. Ja. Afsted med jer. Vi ses. Vi ses. Godt. Nej. Ej. Det er nok nyeste to. Ej, jeg har hacket fra kvart igen. Den store frølystelsespark. Velkommen til Heino fikser frøerne. I dag der skal jeg tale med Oscar. Mangler du frøer til at fodre din slange? Så er det godt, du har ringet til Heino Lange.
Hej Heino. Det er fordi, at der er vildt mange fugle og snude i min have, som prøver at spise frøerne. Oscar! Jamen, så er din have, den er allerede fyldt med masser af seje frøspisere. Nu skal vi bare have fundet en måde, så vi kan få dem spist endnu hurtigere. Spis, spis, spis! Men Heino, snogen spiser jo frøerne. Lige præcis! Fælde, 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 fælde! Tada! Er det ikke fedt? Hvad er det? Det er en frølystelsespark. Og samtidig, så er det også en fælde. Den kan tiltrække en masse rutsjebaneglade frøer. Nu sidder du nok og tænker, men Heino, skulle frøerne, skulle de ikke spises? Ikke rigtigt. Jeg vil faktisk bare gerne sige, at sige, at Heino, han er genial. Herinde, der bor der en vaskeægte sno, Heino Slange. Han kommer ind og står her, og så, når frøerne, de står i kø til at komme ind i forlystelsesparken, så ligger Heino Slange på lur, og så siger det lige pludselig, haps! Sådan der. Sådan fanget. Du skal bare lige have vækket Heino Slange. Heino Slange! Heino, er du sikker på, at du skal stikke hovedet ned til et vildt dyr? Heino Slange kunne da aldrig finde på at gøre noget ved Heino Lange. Heino Slange! Heino? Heino, hvorfor er du en klap for øjet? Er du okay? Ja, det her. Ja, det er jo bare fordi, at Heino han gerne lige vil lege pirat. Gå planken ud, din frø. Krabbe. Okay, men Heino, det var jo fordi, at jeg ikke vil have, at frøerne skal blive spist. Så derfor har jeg stoppet med at slå græsset, så de bedre kan gemme sig. Der hoppede Oscar Sørme af linjen. Hej, au. Heino. Jeg bliver simpelthen nødt til at få mig overbevist om, at frøer er søde. Her. Og så er der sådan der. Lad os slikke den sidste sten her. God idé. Men der er ikke nok sten hen til vandhullet. Hej, Axel og Leia. Ja, hej. Og jeg har fået lagt alle stenene? Ja. Sejt. Jeg tager noget snor med, fordi jeg tænkte, så kunne vi måske binde fast i den sidste sten, og så sådan lokke ham lidt afsted hen til os. Okay? Vi ser her engang. Sådan der. Prøv lige at hive det her, Leia, og se. Det virker. Ja, okay. Ja, sådan der. Perfekt. Okay. Se. Så tror jeg bare, vi kan lokke ham. Så gemmer vi os heromme. Kom. Ja. Okay. Godt gået. Okay. Her. Holder du ikke den her? Jo. Når han kommer. Og skal vi så ikke sige, når han kommer her, så prøver jeg at snakke med ham. Og så imens jeg snakker med ham, så kan I to løbe op til Heinos vandhul og prøve at få rettet op på alle skaderne, der er sket der. Sådan så han kan åbne en frøvenlig campingplads, når alle campinggæsterne kommer. Ja. Godt. Så må vi se. Så, I små frøbasser. Så går der ikke lang tid, før I er væk fra Heinos campingplads. Der var en der. Kan du komme her? Ja! Hvad frøtan er det? Det er jo en sten, der er malet som en frø. Og der er en til. Nej. Campinggæsterne skal jo ikke tro, at der frøer på min campingplads. Og der er en til. Ja, jeg tror, han kommer nu. Så! Det må være den sidste. Kom så her, din frø. Sten. Hvad sker der? Kan du lægge stille, Sten? Hvad? Nu kommer du her. Nej. Kan du? Så. Sådan. Så fik jeg dig. Hej. Rosa, hvad laver du her? Og hvad er det for et vandhul?
Og hvad er det for nogle børn? Det er Axel og Leia, og I har en lille mission, I skal ud på nu, ja, ikke? Ja. Mission? Altså, hvad snakker du om? Og havde jeg øvrigt ikke også sagt, at du ikke må være på min campingplads? Jo, men jeg har lige en ting, jeg skal vise dig, Heino. Så prøv at komme med. Ja? Den her vej. Wow, Heino, han er godt nok udlagt meget, hva'? Vi kan sagt, at du ikke igen. Kom, lad os gå i gang. Hvis du var en frø, så manglede du nok steder at bo. For her i Danmark mangler frøerne nogle steder med ro. De mangler huller med vand. Vandhuller over hele vores land. Så hvis du graver et vandhul, og din ven graver et, så gør vi andre det samme, så alle gør lidt. Det der, det ved jeg, hvordan vi gør. Det er lidt fedt, men jeg er modig nok, så jeg tør. Jeg har en idé, ikke bebrejde mig, men jeg har snuppet det her fra en vejarbejder. Det er et trykluftbord. Den graver helt ned til, hvor kineserne bor. Se, et kæmpe hul. Der er nok til 100 frø. Så er vi vist i mål. Så fik vi Heinos vandhul fikset. Okay. Jeg har jo set, at du prøver at gøre livet lidt svært for frøerne hen ved dit vandhul. Lidt svært? Nej. Ja. Nej, jeg prøver på at udrydde dem. Ja, præcis. Og derfor så har jeg og Ramachan-redderne lavet det her vandhul. Så frøerne kan flygte fra dit vandhul og hen til det her. Har alle børnene lavet det her vandhul? Ja, de har. Det er jo vildt flot. Det er jo fantastisk flot. Der gad jeg godt at bo. Altså, hvis jeg var en frø, selvfølgelig. Okay, så prøv lige at se her, Heino. Hvad jeg fandt i min hytte. Den frø. Du må godt hilse på den. Nej, det kan jeg ikke. Åh, du kan godt sige hej, Heino. Nå, hvor er du sød. Ja, du er så sød, ja. Yeah. Den er jo helt vildt sød. Yeah. Ja. Og den er slet ikke bange for Heino. Nej. Nå, hej. Ja, okay. Men frø er nu lidt fedtet, så. Jamen, det er også søde, ikke? Ja. Hvad er det, du tør hænder i? Er det en tegning? Er det en frøtegning? Har du tegnet en frø, Heino? Nå, den der gamle tegning. Nå, det er bare... Det er bare... min gamle frøven. Frøda. Frøda? Altså, har du en frøven? Ja, det havde jeg. Ja, det var mit kæledyr. Frøda, ja. Men så en dag, så sprang hun ud af sit bur på mit værelse og hoppede helt væk. Og er det måske derfor, at du er blevet sur på frøerne, fordi hun hoppede væk? Ja, jeg blev sur på Frøda, fordi Frøda hun hoppede bare væk, og så gad jeg overhovedet ikke være venner med nogen frøer. Hvis hun ikke hun gad være venner med mig, så skal de bare væk. Men Heino, frøerne, de skal jo ikke bo i et bur på et værelse. De skal jo bo ude i naturen ved et vandhul. Så Frøda, hun har jo hoppet væk fra dig, måske for at være sammen med sin frøfamilie. Frøfamilie? Åh, nej. Åh, nej, jeg vil komme til at fjerne alle frøerne nu. Jeg har måske fjernet Frødas familie. Og hvad med dens venner, og dens venner, og deres venner, og alle vennerne, og karperne, de kommer lige om 5 minutter, og så er det altså slut. Så er det slut med frøer. Heino, vi fikser det. Prøv at se, hvem der kommer der. Hej, Axel og Leia. Hej. Fik I fikset det? Ja. Yes. Fikset hvad? Dit vandhul. Har I fikset det? Ja. Men det kunne jeg da ikke have gjort så hurtigt. Jo. Men karperne, de kommer jo nu. Ja, men det gør ikke noget, vi har lavet din nej tak frøskilte om til nej tak fremmed fisk skilte. Men er der nogen steder, de kan gemme sig? Vi har lavet nogle haletussetibier til dem, de kan gemme sig i. Tror I så godt, at mine frøer, de vil bo nede ved vandhullet igen? Ja. Sådan! Ja, det var fedt. Tusind tak, Axel og Leia. Var det godt gået? Tak. Så to vandhuller, frøerne kan bo i. Dit vandhul og mit vandhul. Skål! Skål! Sådan. Og undskyld, hvis jeg har været sådan lidt, ja, sådan lidt ond ved frøerne. Undskyld. Det gør ikke noget, Heino. Vi har jo fikset det. Ja. Men nu skal vi se at komme hjem. Hej. Hej. To, tak for nu. Kom godt hjem. Ja. Hej. Ej, og ved du hvad, Heino? Ramachan-redderne, de har ikke kun reddet frøerne op på din campingplads. De har faktisk også reddet frøer i hele Danmark. Okay. Det skal jeg så lige vise dig. Ja.
Velkommen til, Reino. Wow. Hold nu op. Har du selv bygget alt det her? Ja. Hvad er alle de der skærme der? Hvad er det for noget? Den behøver du ikke kigge så meget på. Det er bare, så jeg kunne følge med i frøernes liv. Okay. Men jeg har noget andet, jeg skal vise dig. Prøv at sætte dig ned her. Nu skal du se. Ja. Det her, det er Ramachan redderkortet. Og alle de steder, hvor der er en frø, der betyder det, der er blevet gjort noget godt for frøerne i Danmark. Okay. Ej, der er jo vildt mange. Og så ud over hele Danmark. Det er rigtig, rigtig sejt, det der. Ja, ikke? Ja. Skal vi prøve at se en af dem? Ja. Mm. Hej, Rosa. Vi står i en sø, og vi har tænkt os at lave en. Og i den sidste år, så vi en butsnød og spidsnødfrø, og vi håber, vi ser mange flere, så vi kan redde frøerne. Ja, det er jo virkelig, virkelig godt, det der. Ja. Kan jeg egentlig også blive redder? Ja, det kan du godt, Heino. Ja. Det er aldrig for sent at blive redder. Sådan. Og hvis du også har lyst til at blive redder, så kan du gå ind på dr.dk/redder og se, hvordan du bliver en del af redderkortet. Fordi selvom vi har reddet alle Heinos frøer, så er der stadig rigtig mange frøer ude i Danmark, der godt kan bruge hjælp. Og så trækker jeg lod om sådan en flot Ramachan redder t-shirt her. Men Rosa, hvis jeg skal på kortet, ja. så skal jeg vel gøre en eller anden god gerning over for frøerne? Ja, det er rigtigt. Vi kunne starte med at sætte den der frø tilbage i dit vandhul. Det er en virkelig, virkelig god idé. Ja. Kan vi kalde hende frø der? Ja, det kan vi godt, Heino. Sådan, det gør vi. Ja, lad os komme afsted. Og så vil jeg bare lige sige det sidst. Tusind tak for hjælpen. Det er fantastisk, så meget hjælp, jeg har fået med at redde frøerne, og jeg kunne ikke have gjort det uden jer. Så tusind tak for det, og vi ses. Hej nu, vand på mig.